Uhadov, hvem er det? Nå, det er åbenbart en, der er forsvundet, som han vil have fat i. Hvis jeg nu skal være helt ærlig, så kan jeg faktisk ikke rigtig være andre steder. Jeg siger, at han er nu en dejlig fyr. Hvad vil de sige til at blive gift? Tip, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Det kommer så for... Jeg kan godt se, det må virke sådan lidt pludselig, men... Nogle gange må man jo bare lige springe ud i det, ikke? Præsten, jeg har om lidt. Om lidt? Fortæl mig bare, hvad der er. Hun får ham aldrig. Hvem? Louise Arby. Jeg troede, du en gang for alle havde lagt de der lægeromaner på hylden. Det er bare så skide smukt. Gang romantisk plader. Ja, ikke? Det går lige ind. Prøv lige at høre her. Louise Arby så op i Peter Bergs klare blå øjne, i det han sagde. Deres hjerte bløder, frøken Arby. Hun følte sig som tryllebundet i den nye læges klare blik, og hjerten, smerten jo gennem hendes bryst. Deres hjerte bløder, frøken Arby. Hvad, hvad, hørte hun igen, og tårerne eksploderede bag hendes øjne. Hvordan skulle hun nogensinde få det sagt, og kunne han nogensinde komme til at elske hende? Hun vidste, at hun blev betragtet som kølig og indesluttet, men inderst inde var hun en vulkan. En vulkan, der kun ventede på det rette øjeblik. Hvad så? Hvad så hvad? Får hun det nogensinde sagt til ham? Nej, det er jo det hele handler om. Hun er bare så smask forelsket og skal simpelthen så meget igen. Altså, om jeg ikke begriber, hvad der skal være så specielt romantisk ved hospitalsfolk, der ikke kan finde ud af at udtrykke deres følelser. Det er da fordi, det handler om liv og død og smerte. Ja, og prostata og brok og fyldte bækken og meget, meget romantisk, må man sige. Godmorgen, Dr. Dib. En kop kaffe? Nej, tak. Men det ville være rart, hvis en af jer ville give komakælsen i bækken. Han har... Hey, bare hun, der kan få sig selv til at sige det. Konklusionen er, at patienten her med en normal angina collocatio i ancorallo mersu behandles som en hver Mindax remedium. Enig, Dip? Mindax remedium? Ja, en Mindax. Eller du mener måske ikke, den er passende her? Hvad er det nu... Den der Mindax-remedium, det er for en? Altså, de, nogle gange så stiller jeg bare de mest banale spørgsmål. Jamen, hvad er en Mindax-remedium? Nej, ja. Nej, hold nu op, du. Er det så morsomt, hvis du bare vidste, hvad jeg ikke ved? Hvad skal du lave, Jan? Ikke noget. Jeg har vagt. Jeg kender en fest, hvor der kommer kvinder, der simpelthen er så sulten, de springer på hvad som helst, bare det bevæger sig. For rest til at tage den vagt. Det kan vi ikke bare sådan lige bede ham om. Han er ligeglad. Ja. Louise. Louise. Ja, jeg prøver. Helt enige. Ja, og hvis vi så bare lige kan bytte vagt i aften, så ville det simpelthen være helt perfekt rask. Bytte? Ja, Bent han siger jo, at den der fest bliver helt forrygende, og så kan jeg jo bare tage deres vagt i morgen i stedet. Nå. Hvad var det for noget med den der Louise? Louise? De mumlede Louise. Gør det? Jeg må vist have blundet lidt. Er det vist på, at det var Louise, jeg mumlede? Ja. Hvorfor?
Det ved jeg ikke. Det bliver bare ved. Hvad bliver ved? Louise. Der er en Louise. Der var en Louise. Vores sygeplejerske. Vild tøs. Pludselig ville hun afsted til Afrika. Og jeg skulle absolut med. Bare afsted. Rejse over hals og hoved ned og give dem en hånd med. Jeg hørte aldrig fra hende siden. Mærkeligt. Hvad skete der? Jeg turde faktisk ikke. Det var for voldsomt for mig dengang. Så var det også Mona, min kone. Vi havde kendt hinanden fra gymnasietiden. Vi var venner. Senere blev vi kærester. Og det lå ligesom i luften, at vi skulle gifte os. Det var som det var det nemmeste på en eller anden måde. Jamen, hvad med Louise? Ja, jeg hørte faktisk siden, at hun havde ventet på mig ude i lufthavnen. Lige til sidste øjeblik. Ja, imens sad jeg og drak te sammen med Mona og hendes forældre i Holte. Det var søndag. Det regnede. Jeg troede, jeg skulle dø. Hvordan finder man nogensinde ud af, at man gjorde det rigtige? Nå, men er det sådan en aftale, at vi bytter vagt i aften? Ved I hvad, det tror jeg faktisk ikke, jeg vil. Ikke jeg vil. Jeg tror, jeg vil tilbringe denne fredag aften derhjemme. Foran skærmen med benene oppe. Sammen med Mona. Sammen med Mona. Og drik te. Nej, kaffe. Efter 20 år gik vi over til kaffe. Det er en af de store bedrifter, vi har udført sammen. Hvad var det, de skulle i aften, som var så vigtigt? Det var bare... Jo, det er min mor. Mor er syg. Nej, hvorfor sagde de ikke det med det samme? Det er da klart, selvfølgelig vil jeg tage deres vagt. Fedt rask. Jeg mener, det er jo også kun komakelsen, der skal skifte, så... Jeg lægger forbindingerne frem til, inden jeg smutter. Ja, tak, hvis de vil gøre det. Det var det. Det er den vej. Nu har hun sagt det til ham, som det er. Og så siger han, at han også altid elskede hende. Han bare ikke troede, hun var forelsket i ham. Og nu står det bare her. Det hele går op for den minde under en hjerteoperation. En hjerteoperation? Man taler da ikke om sådan noget under en hjerteoperation. Ah, det kan da være, at det ikke var nogen særlig svær hjerteoperation. Bare sådan en, der... Sådan der ser det godt ud. Hvad? Sådan der med håret slået til skide godt ud. Det indrømmer ligesom dit ansigt. Mener du det? Mangler du bare lidt mascara, lidt parfum? Nej, du. Prøv at se her. Chanel nummer 5, det er den, Louise Arby bruger. Du må godt låne den. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes ikke rigtigt, den passer til mig. Nej, vil du være okay, altså? Jo, kom nu. Nej. Så? Du lugter, du har ballade, Brams. Ja, så går i byen. Det bliver alligevel ikke til noget med ham, Dip. Hvad mener du? Hvorfor siger du det? Ikke noget, Brams. Antyder du, der skulle være noget mellem Dip og mig? Nej. Jeg siger bare, at ham får du i hvert fald ikke med i byen i aften, fordi han er vagt sammen med mig. Altså, hvorfor i alverden skulle jeg have Dip med i byen? Hvorfor er du egentlig her? Hvad mener du? Du havde føreaften for en anden time siden. Altså, ved du hvad, journalerne skulle lige ordne. Det kan du da ordne i morgen. Nå, ja, ja. Hej. Hej. Hvad er det her lugter af? Brems? Hvordan er det, de ser ud? Hvad mener de? De er anderledes, de. Chanel nummer 5. Fortryllende. Nej. Fortryllende? Ja, det ved jeg nu altså ikke rigtigt, hvad jeg skal sige til. Og hvem er så den heldige? At der er ikke nogen. Så de ikke rent ind deres hjertes udkårne? Nej. Så skal de måske bare i byen? Hvad? Nej, jeg siger ikke noget. Jeg siger ikke noget. For mere brems, hvis jeg sagde mere, så ville det betyde dæmpet belysning, champagne og Mozart. Ej,
han er nu en dejlig fyr. Og jeg sagde bare, han er nu en dejlig fyr. Jeg siger, han er nu en dejlig fyr. Nå ja. Gør nu noget ved det, inden det er for sent, ikke? Der sker jo ikke noget, hvis du ikke selv gør noget. Hvor skulle de hen? Hen og skifte Kelsens forbindinger. Nå, så tror jeg nok, jeg vil se at smutte hjemad. Ja, det tror jeg så lige, jeg vil gøre. Værsgo. Tak for det. Nå, alt ved det gamle? Selvfølgelig alt ved det gamle. Koma kaldes en mand med meget faste vaner. Der er ingen, der lever så regelmæssigt liv som han. Hans hjerte slår. Han trækker vejret. Pulsen er 75. Konstant. Hvad må han drømme om? Nå, er det i orden, Dib? Ja, Bent. Dib troede ellers ikke rigtigt på, at han kunne få mortal til at bytte. Det er da klart. I sådan en sag må man da se det stort på principperne. Ja, skal vi ikke høre, Dib? Skal de med, Bent? Om jeg skal med? Ja, Bent har lovet at køre mig. Aha, nå. Jamen, det er da pænt af dem, Bent. Ja, kom, Bent. God fest. De behøver ikke sparke ham, Dib. Han skal tage de chancer, man kan i jeres alder. Man skal nyde det, mens man kan. Ikke Kelsen. Vi tog noget om. Hør her, doktor, der er noget, jeg gerne vil have på det rene. Jeg vil gerne have, at de lytter til mig bare et minut. Nej, de skal ikke sige noget. Jeg kan meget bedre få det her sagt, hvis de ikke siger noget. Jeg har nu arbejdet her på hospitalet i snart 15 år. Og i al den tid er jeg gået op i mit arbejde som det eneste og det vigtigste i mit liv. Men her på det sidste har jeg bare fået det sådan, at jeg ligesom ikke kan koncentrere mig. Nå, men jeg ved godt, at jeg nogle gange virker ligeglad, men det er fordi, at jeg inderst inde er en vulkan. Jeg får den her indre uro, hver gang jeg ser dem. Og så går det pludselig op for mig, at det er jo det. Det er jo derfor, jeg ikke kan koncentrere mig. Det er fordi, jeg tænker på dem. Ja, men nu kan jeg altså ikke bære rundt på det længere. Nu må jeg have det sagt, og der sker jo ikke noget, hvis man ikke selv gør noget. Og ja, nu ved de det. Og så er det sagt, og så i morgen så snakkes vi så ved, og det er da også i orden, hvis... Nå, men det kan jeg da godt forstå. Det er jeg vil bare gerne have, at de ved det, og så ja. Nå, jamen, så vil jeg gå igen. Ja, farvel. Hans.
Godmorgen, Dr. Dim. Godmorgen, Brems. Har du set Dip? Hey, Dip, vent lidt. Hey, han sikke en fest. Hvordan gik det med hende der? Ikke er dårligt gået. Hvad man vil sige? I will make a family, a boy for you and a girl for me. Mona Brems. Brems. B-R-E-M-S. Ja, som brems. Ja, tak. 30 stykker. Nej, 40. 50. Røde, naturligvis. Mørkerøde. Undskyld, lige et øjeblik. Ja, undskyld. Ja, og langstilke. Ja, tak. Ja, de kan skrive kærligst fra din mand bag skærmen. Ja, tak. Tak. Hvis I så vil være venlige at sende dem en taxa med det samme. Ja, tak. Tak. Ja, nu. Farvel. Dip. Godt at se dem. Der er sket noget helt fantastisk. Jamen, hvad foregår her? De tror ikke på den, hvad siger det simpelthen. Nå. Prøv mig. Okay. Kort og godt. Brems. Brems? Hvordan? Efter de gik i går aftes, så stod hun der pludselig. Helt åben i, og de helt opløst. Og så sagde hun det bare lige ud. Hun har kredset om mig i månedsvis. Har hun problemer? Nej, hun erklærede mig ganske enkelt sin uforbeholdende kærlighed. Nå, så det. Man skal høre meget. Nå, så er det da derfor, hun så sådan i går. Jeg troede aldrig, jeg skulle opleve den følelse igen. Jo, jo, og så hedder hun jo også Mona, ligesom deres kone. Netop. Tror du, det er tilfælde? Eller er det skæbnen? Er det skæbnen? Jeg føler mig allerede som 20 år igen. Og hvad så med Mona Rask? Rask? Ja. Hvad med Mona Rask? Rask? Dip. Det må jeg sige. Hatten af. Det havde godt nok ikke ventet. Og de har allerede fået blomsterne, kan jeg se. Ja, de er vidunderlige. Jamen, jeg har aldrig fået en buket før. Tusind tak. Skal vi egentlig ikke være dus? Ja, det ville da være det mest naturlige. Nu hvor jeg er indviet i det hele, jo. Men du skal da ikke takke mig for blomsterne. Men dybest set mig selv. Du har ret. Ib. Jeg tænker, vi har gået rundt om hinanden så længe, uden at sige noget. Ja, det er fortroligt. Men det var da godt, du fik taget hul på byen. Jeg kan godt sige, at det var svært. Uha. Ej, men der sker jo ikke noget, hvis man ikke selv siger noget. Nu er jeg bare så lettet. Lykkelig. Jeg er da også lykkelig på dine vegne. Er du ikke også selv lykkelig? Mig? Jo. Jo, det er det. Godt. Ip. Det er så sjovt. Jeg troede slet ikke, du havde det i dig. Jeg mener, sådan har vi to da heller aldrig snakket sammen før. Nej, det er utroligt. Hvor har vi dog været dumme? Nå, hvad så, Brems? Hvad bliver så det næste skridt? Skal jeg finde ud af det? Helt alene? Du lavede en meget god start, så hvorfor ikke fortsætte?
Ja, men hvad så med en lille middag med levende lys på en lille hyggelig restaurant dækket op for to? Det lyder som en fin idé. Mægtig fin idé, Brems. Nå, så er der kunder i butikken. Skal vi ikke lige aftale det tidspunkt først? Tror du ikke lige, de... Tror du ikke, at du skulle aftale det med Rask? Han er inde på kontoret. Har du hørt den om russerne, amerikanerne og danskerne? Nej. Jo, det er altså amerikanerne, russerne og danskerne, som sidder og praler sammen, ikke? Det siger amerikanerne, vi har simpelthen den største her i verden. Hvis vi sendte alle vores jetjager op på én gang, så ville himlen simpelthen blive sort. Det ville være umuligt at trænge så meget som en lille lysstråle ned imellem. Det ville bare være helt tæt bare med jetjager. Siger russerne, nej, det er da ikke noget, vores her er meget større. Hvis vi sendte hele vores flåde ud på én gang, vores store krigsflåde, ikke, så ville havene simpelthen blive dækket med krigsskib. Det ville være umuligt at presse så meget som en gummibåd ind imellem. Og siger danskeren, ved I hvad, jeg kender bare en fyr i Næstved. Han har en, den er bare 85 cm lang. Ja, så siger amerikanerne, åh ja, okay, det kan godt være, at man måske godt, når sådan solen stod højst på himlen, kunne lade sig en lille smule lys trænge igennem. Og russerne siger, åh ja, og måske kunne der godt komme sådan en lille lokalbåd ind imellem et eller andet sted. Det kunne måske godt være. Og siger danskeren, ej, det kan godt være, det var lidt uden for Næstved, han boede. Det er vel, han fortalte det. Det var Rask. Rask, han sad bare og fortalte sjovle vildheder ind hos de gamle på Stue 7. Brems! Godmorgen, Rask. Hvor ser de frisk ud her til morgen? Hvorfor om hun? Lille røver. De ser da heller ikke værst ud. Brems. Mange tak. Kunne de... Hør, ved du hvad, skal vi ikke droppe det der, de... Kunne du lide blomsterne, Brems? De ved det hele. Du? Ja, de var utrolig smukke. Jeg får øvrigt, så hedder jeg Mona. Det ved jeg godt. Mona. Men altså, Rask... Finn. Hvad? Finn. Kald mig bare Finn. Finn. Men altså, Dip sagde, at vi to skulle aftale et tidspunkt for en lille intim middag. Han får idéer. Gode idéer. Ja, han er god nok, Dip. Skal vi sige klokken 19? Ja, klokken 19 er fint. Du er altid... Finn? Det er du også, Mona. Må jeg spørge dig til råd som noget? Jeg tror, du har mere erfaring end mig i de her sager. Nå, det ved jeg nu. Hvad tænkte du på? Hvilken restaurant vil du foreslå? Nå, ja, hvad med Chez Pierre? Nede i Overgaden, der har de den rette belysning. Skal jeg ringe og bestille bord? Åh, vil du, Finn. Åh, hvor er du sød. Det er du også. Mona. Nej, hvor er det mærkeligt, Finn. Du virker så forandret. Jamen, du aner ikke, hvor glad jeg er for at mærke, at du billiger alt det her. Jamen, tænk, at det hele kan være så nemt, når man bare siger tingene, som de er. Og du sagde det lige præcis, som det var. Jeg vil have dig. Vil du have mig? Ja, det gjorde jeg. Nej, jeg bliver ikke flov. Nå, jamen, jeg vidste jo ikke. Ja, det skal det da ikke være, Mona. Du gjorde det rigtige. Tak, Finn. Skal du ikke tage telefonen? Nej, jeg må heller lade være. Men hvorfor? Jeg har ikke lyst til at tale med nogen lige nu. Hvorfor ikke? Ja, det kunne være min kone, ikke? Men du vil ikke tale med Mona? Nej, Brems. Mona, ikke lige nu. Er der lidt knas med ægteskabet? Tag den nu. Husk, der sker ikke noget, hvis man ikke selv gør noget, vel? Jeg forstår godt, hvad du mener, men det er lidt tidligt nu, ikke? Giv mig lidt tid. Har lidt tålmodighed, skal det hele nok ordne sig. Ja, ja. Jamen, jeg skal ikke snage. Jeg synes bare, du skal tage den, se at få renset ud, og så helt se mange gange for mig. Ikke? Jo, hvis det er sådan, du ser på det. Ja, jamen det er det. Rene linjer, ellers sker der ikke noget, vel? Rene linjer, ja. Fint, klar, Rask. Hej, Mona. Hej. Fantastisk. Tænker hun tårer?
Jeg har aldrig troet, hun ville. Aldrig. Gud, hvad siger Dip? Hvad Dip siger? Jamen, det er jo ham, der har fortalt mig det hele. Og han er også glad? Ja, ja. Alle er sgu da nok meget glad. Den eneste, der ikke bliver glad, er vel konen, du. Hvad for en kone? Hej, Brems. Nå, Bitten, jeg kunne vel ikke overtale dig til at tage min vagt i aften? Jo, selvfølgelig. Brems, vi ved det godt. Vi er simpelthen så glade på dine vegne. Tak, Bitten, tak. Ja, tillykke. Hvad skal du? Åh, vi skal som bare ud og spise en lille intim middag sammen. Ej, hvor er det romantisk. Mm-hmm. Har du set roserne? Jeg sagde at du skulle gøre noget, ikke? Du havde ret, Bitten. Bitten, jeg tænkte på, jeg kunne vel ikke få lov til at låne din Chanel nummer 5 igen? Jo, selvfølgelig. Jeg kan altså ikke være bekendt, Bent, men spørger ikke med kærligheden. Ved du hvad, i går aftes står Dib og jeg de eneste mænd til festen på hele sygeplejerskolen. Det er jo vand siden af de to. Tak, du er den gamle gris. Det er sgu godt gået. Gammel? Han er da ikke så gammel. Ah, han må da være midt i 60'erne. Midt i 60'erne? Han kan da højst være 35. Du tror, det er Dib? Du tror, det er Dib? Ja, hvem ellers? Du har slet ikke fattet det. Rask. Ej, hvad med konen? Dy! Hvad sker der dog? Jeg bliver rask. Hvem var det, der sagde? Din lidenskab er din eneste pligt. Det ved jeg ikke. Rambo. Ja, jeg kunne nok regne ud, at det ikke var Olsten Bent. Ved du, hvad der skete med ham? Jeg er altså ikke så meget inde lige i ham der. Han døde. Det skal vi vel alle sammen. Er koldbrand, Dib. Koldbrand. Jamen, Rask, hvad sker der? Lige nu. I frokostpausen. Derhjemme. Vi sad ved bordet. Et blik. To blik. Et smil. Og så skete det. Ingen ord. Ren musik. Kender de overturen til Tannhäuser? Kender de den, Dib? Som den vokser og vokser. Forlyses, men ikke helt. Pjerne, drilsk. Guddommelig. Pludselig. Spillede vi sammen, som om vi aldrig havde bestilt andet. Spillede sammen? Midt på bordet. De er deres kone. Ja, lige midt i sommersalaten. Dib. Jeg er forelsket. Vil det sige, at de og deres kone midt på... Altså, de elskede... Ja, det er forfærdeligt. Jeg er forelsket i min egen kone. Hvad skal jeg gøre? Det er jo forfærdeligt. Man kan jo ikke elske to Monaer. Bare tanken om at skulle viske Mona ind i øret på en anden Mona end Mona. Eller i et øjebliks uopmærksomhed komme til at sige Mona til Mona, og så slet ikke mene den Mona med den anden Mona. Det vil jo ende i det rene kaos. Ja, det kan jeg da godt se. Jeg kan ikke gennemføre det. Hvad vil de sige til Brems? Altså, Mona Brems? Ja. Ja, det er forfærdeligt. Hun forventer, at jeg allerede har gjort op med Mona. Hun nærmest kræver det. Allerede? Ja. Hun sagde, uden omsøb, se at få ryddet op. Så bad hun mig omkøbt op og hilse Mona. Okay, sådan er Brems. En hurtig dame, det må jeg sige. Ja, men... Der er vel ikke andet for, end de bare fortæller hende det hele, som det er? Nej, der er vel ikke andet for. Så kommer vi vist heller ikke til Afrika i år, bare Rask.
Jeg finder aldrig mit Afrika. Det er måske også lidt meget at bede en enkelt sygeplejerske om at gøre det ud for et helt kontinent. Afrika er mit Waterloo. Nej, Mona er deres Mona. Op med humøret, Rask. Det løser sig. Jeg skal nok ordne komakendelsen. Tak, Dib. Tak, fordi de er den, de er. I lige måde, Rask. I lige måde. De er klædt om. Ja, klokken er 7. Jamen, så håber jeg da, at det bliver hyggeligt. Jamen, det gør det. Skal du ikke også klædt om? Nej, jeg er jo vagt hele natten. Hele natten? Men der er ikke resten af vagt i nat. Jo, men vi byttede jo i går. Han tog min vagt, så tager jeg hans i nat. Jamen, hvordan kunne du så være her i går alligevel? Det var jeg jo heller ikke. Jeg var til fest sammen med Bent. Kom nu afsted, Brems. Ud og nyd det. Du var til fest? Ja. Jamen, hvordan kunne du så være her alligevel? Jamen, det var da dig, der var her, da jeg... Jamen, det var da dig med forbindingerne. Hvad snakker du om? Jamen, man kan ikke være to steder på en gang. Hvad? Enten eller. Når du tænker på det med konen, eller... Hvad? Jeg på, om han vil gå fra hende eller ej. Hvem? Ja, Rask selvfølgelig. Pas nu på, at de ikke sætter forventningerne for højt og kører for hurtigt frem, Brems. Hvorfor skulle Rask gå fra sin kone? Det ved du vist godt, Mona. For din skyld, naturligvis. Hvorfor skulle Rask gå fra sin kone for min skyld? Altså, nu må de holde op med det spilbrems. De fortæller manden, de er vildt forelsket i ham. Står helt kompromilløst og erklærer ham deres uforbeholdende kærlighed. Og manden falder pladask for det. Nej, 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 nej. Man spørger ikke med kærligheden, Brems. Ja. Jeg lige, jeg vil... Jeg har bare lidt tilbage og... Gå et smule ind på kaffestuen og... Der er noget. Undskyld. Begynd bare. Ja. Hør her, Rask. Jeg synes, du er en meget, meget sød mand. Ja. Det ved jeg. Og du er en meget, meget, meget sød kvinde, Mona. Nej, jamen det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Jeg misforstod mig ikke. Jeg er naturligvis meget, meget glad for at høre det. Du går naturligvis også mig glad, Mona. Hør her, Rask. Jeg synes, du er... Hvad siger man? Alle tiders. Og jeg synes, du er en smuk og spændende kvinde, Mona. Men jeg må sige det, som det er. Jeg kan ikke gennemføre det. Nej, og det er derfor, jeg er nødt til at fortælle dig, at jeg kan ikke, at... Hvad sagde du? Jeg er forelsket i min egen kone. Jeg kan ikke gå fra hende for din skyld. Det vil ikke være rigtigt af mig. Jeg er ked af det, men sådan er det. Jamen, hvad er det dog, du står og siger, Rask? Du kan ikke kræve det af mig. Afrika er for stort. Ja. Ja. Jamen, det beder jeg ikke om. For Guds skyld, jeg respekterer det fuldt ud, Rask. Bliver du slet ikke vred? Nej, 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 ikke det mindste. Du er slet ikke vred. Nej, nej, jamen det hele er jo bare en misforståelse. Jamen det hele er jo bare... Nej, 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 ikke spor. Bare lidt. Nej, nej, jamen vi to er jo bare nogle forfærdelige fjollehoveder, begge to. Ja. Vi er vist lidt fjollede, begge to. Jeg kan jo vældig godt lide dem. Ja, jeg kan vældig godt lide dem. Hør, vi er disse igen. Ja, helt ærligt, det havde jeg det faktisk bedst med. Det samme her. Ja, så sidder vi her. Ja. Og så bliver det ikke os to. Nej. Det bliver slet ikke nogen. Ved I hvad, Brems? De er min ven. De er min allerkæreste kollega.
Vi har gået tæt op ad hinanden i næsten 15 år, uden så meget som nogensinde har været på restauration sammen. Skal vi tage ud og spise alligevel? Ja, vi har jo stadigvæk reservationen hos Pierre. Nå, jamen, det er jo ikke for sent. Ved I hvad, Brems? Nu ringer jeg til min kone og siger, at jeg går ud og spiser middag sammen med oversygeplejersken. Okay. Det lyder fint. Hør her, Rask, hvad var det, du sagde med Afrika? Det taler vi om over humoren. Jeg vil gerne høre resten af historien. Thank you.